en kold klod på panden, ikke? Okay. Er den god med en kold klod? Ja. Er det rart? Ja. Er jeg god for den vinkel dernede? Eller? Ja, jeg ved ikke, om der er et kamera, der ligefrem viser det, men... Må ikke, der er det. Det er der sikkert, jo. Hvis jeg kender det ret. Vil du gerne have den kolde klod, eller skal jeg tage den væk? Jeg synes, den er rigtig rart. Ja, jeg kommer ikke... Er den ved at være der? Ja, den er der nu. Den er der nu. Fint. Okay. Au! Au, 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 au. Hvor er det tungt. Det er okay, det er okay. Det er okay. Au, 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 au. Gud, ej, jeg kan mærke, jeg synes, det er virkelig svært, du har så ondt. Jamen, au, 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 au. Du spænder meget. Prøv at komme længere tilbage. Kom. Sådan. Sådan. Jeg ved, hvad jeg har. Okay, Basse. Den var ikke god, den der. Ej, den var... Er du stadig ved at stikke mig? Nej, jeg passer bare lidt på dig. Ja, tak skal du have. Jeg lige sådan skulle mærke. Ej, det kunne jeg mærke. Der havde du mere ondt, end du... Altså, der... Før kan du godt grine lidt samtidig. Det der, det gjorde rigtig ondt. Ej, der er sgu ikke noget at grine af længere. Altså. Nej, det er nogle heftige sammentrækninger, jeg har nu. Fy for satan, altså... Ja. Jeg tænkte så at flyve hele vejen op for Holland for at gøre det her, og så flyve hjem igen.